Hej så fucking Tor, velkommen tilbage til Hexit. Ja, jeg står her og slås mod den her Enderman. Jeg har allerede fået en pearl, men ja, og jeg har hørt lige et eller andet, der faldt ned fra himlen, så der kom sådan en lyd. Og jeg tror, der landede et eller andet sted herover. Jeg ved ikke, om det er her. Men der er der i hvert fald en eller anden, der er været død her. Jo, det var her. Stardust. For fuck's sake. Men jeg har i hvert fald dræbt en Enderman, nu har fået en Enderpearl. Gå nu væk! Okay, fuck it. Jeg løber hjem. Jeg vil ikke mere. Nej! Alt for meget lort. Stop. Goddammit. Ja, okay, men jeg fik en enkelt ender på. Det lykkedes mig så at dræbe alle de fire ender, men der sidste gang. Det tog sin tid, fordi det er, som I kan se, der jeg dræbte den sidste, inden jeg startede optagelsen igen. Men, for helvede, gå væk, spider. Edderkop. Ja. Men nu er spørgsmålet så lige, om jeg overhovedet styrer på, hvordan det her mod det egentlig virker, fordi man kan lave de der dimensional doors, det ved jeg, og det er cool nok, det er nemt nok. Men jeg er faktisk ikke helt sikker på, hvordan man sådan bruger dem, altså. Jeg ved ikke, om man enten bare skal placere dem, eller om man skal gå hen til et af de steder, hvor der var en, hvor der har været en dør, eller sådan en portal, for eksempel deroppe, men som man så har brugt en gang, og så kan man ikke bruge dem mere, før man placerer sådan en dør igen. Det ved jeg faktisk ikke helt. Nå jo, det er sgu da rigtigt nok. Jeg lige kommer i tanke om så, hvordan det var. Det er fordi, man skal placere, hvis man tager og placerer døren bare sådan et tilfældigt sted, så laver det en pocket dimension, som har en vis størrelse, hvor der bare er ingenting indeni, og der kan du ikke opbevare ting, eller bare have ting, som normalt ville fylde virkelig meget, men som så ikke fylder så meget, fordi de bare er blevet proppet ind i sådan en pocket dimension. Men, hvis vi lige kan finde noget jern hen, hvis man sådan placerer dem, jeg ved ikke, hvad de her water droplets her. Hvis man placerer dem ved sådan en rift, tror jeg vi kalder dem, fordi jeg er ikke helt sikker på, det de hedder, men det siger jeg bare. Hvis man placerer dem sådan et sted, sådan en af de der, ja, hvis man placerer den sådan i en af de der rifts-agtige ting, hvis det ellers er det, de hedder, så mener jeg, at det tager en ind i sådan en bestemt form for dimension, som allerede er lavet i forvejen. Så, men det vi skal gøre for at lave sådan en dimensional door, det er, at vi skal have to jern døre, så gør vi sådan der, og sådan ender pearl i midten. Og så hvor vi har gjort det. Så hvis man har fire af det her unrevealed fabric, eller en eller anden form for fabric, fabric of reality, sådan nogle af de ting, så kan man tage og putte fire af dem rundt om en ender pearl, og så får man fire af sådan nogle bestemte ting, der gør, at man kan lave fire af de der døre, i stedet for sådan kun at bruge en ender pearl. Men det vi kan gøre, det er, hvis vi placerer den der, og går igennem den, så har vi vores pocket dimension her. Så egentlig bare sådan, verden er ingenting. Så ja, den er ikke særlig interessant. God, jeg håber, jeg kan ødelægge den igen og få den tilbage. Fuck, jeg har bare fået en jerndør tilbage. Lort! Okay, sådan der, så har jeg bare lige dræbt en enderman igen og fået sådan her tilbage. Jeg har ikke, nej, jeg er ikke snydt. Det ved jeg ikke, jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Den er i recipe mode, det kan man ikke. Nej. Godt, så lad os prøve at gå op til den der, og så placere den, og så se, om det gør en forskel. Det håber jeg, det gør. For hvis ikke, så... Så har jeg da i hvert fald lært, at man kan ikke smadre dem der. På den anden side, spørgsmålet om den her sådan, så tager mig ind i den samme dimension, for hvis den gør, så var det bare det der lort. Ved hvert fald at være på den sikre side, så går vi lige ned til den anden dør, fordi den kan jeg huske, den faldt ind i et sted, hvor der var sådan, hvor der rent faktisk skete ting, og hvor man kunne lave noget. Så lad os prøve at gøre det. Det virker som den logiske idé her, fordi hvis der man ikke kan få den tilbage igen, så vil det skulle shoot en lille smule. Det der så er med de her døre her, det er, at man har ingen anelse om, hvor de fører en hen. Og du kan bare blive ført ind i et rum, hvor, altså hvis ikke jeg har set den tidligere episode i hvert fald. De kan bare føre en ind i et eller andet rum, hvor der er noget TNT, som så bliver tændt, og så er du fucked. Det sker sjældent. Normalt så, hvis der sker nogle ting i retning af det, så plejer der at være en udvej, som man hurtigt kan tage. Ellers så kan man tit hurtigt gå tilbage igennem døren igen. Men her er vi i hvert fald i den her verden. Goddammit. Det skete igen. Det var det samme sted som som sidst. Goddammit. Ja, okay, fair nok. Vi kan godt hurtigt komme ud herfra, tror jeg. Det har jeg i hvert fald stoler på, at det godt kan. Nu ved vi, det er der. Så det skal jeg lige huske. Men ja. Cool nok. De her, dem kan jeg sgu ikke lige. Monolith. Gå væk! Nej. Goddammit. Jeg havde den lyd. Den er virkelig creepy, den lyd, af en eller anden grund. Jeg ved lige,
om det er bare mig. Men jeg synes, den lyd, den virker mega creepy. Jeg har lidt lyst til at prøve at se, om man kan bruge det her vind mod dem. Sådan her. Nej, det ser ikke ud som om det virker. Løb! God fucking dammit. Øjet i loftet og løje med dig. Den er virkelig freaky, den her verden. Som man sådan tænker over det. Jeg mener, man bare skal bevæge sig nedad for sådan ligesom at... at komme hen til det der, det der gør, at man kan komme ud af verden. Ja, sådan der. Håber jeg. Spørgsmålet nu, det er så bare, hvor fuck er vi henne? Sidste gang, der endte vi virkelig, virkelig langt tilbage. Og det kunne meget vel ske, at vi gør det igen. Hvilket på en skala fra 1 til 10 vil være ikke særlig fedt. Ja. Hvor er vi henne? Hvad har vi her? En klippe. Et nice træ. Fuck, hvor nice. Der er mange af dem. Holy shit. Cool nok. Lad os lige prøve at se, om vi kan nakke et af dem. Jeg vil bare se, hvad for en slags... fuck, hvor nice. Eukalyptustræerne, det er dem, der bliver til de her pinke... ting. Sweet. Hvis vi lige kan få en økse sådan rimelig hurtigt, så kan vi... kan vi lave noget. Så kan vi lave sådan en, så kan vi lidt bruge det der tree decapitator mod til at lave noget. Så kan vi bruge det til at lave en så kan vi bruge det til at få hele træet ned på en gang og få nogle saplings. Så det er meget nice. Hvorfor har jeg ikke en økse på mig? Det er sådan, man altid burde have. Så skal da mærke, at jeg ikke har sådan en. Og jeg har ikke min armor på. Sådan der. Armor. Yay, it's raining tree. Hallelujah, it's raining tree. Oh man, it's raining tree. Ja, yeah, okay. Men ja. Yeah. Fuck. Okay, men siden at den her episode den startede for ikke sådan forfærdelig lang tid siden, så lad mig prøve at finde ud af, hvor er vi ligesom, hvad vi ligesom skal gøre her. Der er en grip. Okay, cool. Kan vi dræbe den? Nej, det er en eagle. Kræfter med at angribe mig. Det er mig, der er den dominerende art her. Dø. Åh, den droppede mange fire. Okay, den droppede 2 fire. Ligger et hus derovre. Ligger en lille by. En lille by. Der er nogle sten derovre. Cool nok. Det kan godt være, vi sådan i modsætning til, som vi gjorde for et par gange siden. Hvor jeg bare, hvor det samme skete, jeg døde inden det der limbo og spawner fucking langt væk. Så det kan godt være, vi skal bruge et par episoder på at rejse hjem igen. Sådan for at få lidt nyt. Den er godt nok, fuck den her by, sø. Sø, man kan godt kalde det sø. Først lidt underligt. Wow, den er fucked, den her by. Det er jo helt vildt. På en skala fra 1 til 10, så er den i hvert fald sådan 10 fucked. Slime sword, fucking nice. Paper shovel. Bone large guard. Obsidian axe head, det lyder rimelig nice. Bone crossbar. Okay, dem der gider jeg ikke, de virker ikke, særlig godt. Noget jeg så gerne vil lave, det er en, det skal jeg måske næsten vente, mens vi kommer tilbage til mit hus, så. Fordi så kan jeg jo lave en, et bone guard og et slime blade. Så kan jeg have sådan en eller anden bone slime sword-agtig et eller andet shit, som nok er meget cool. Der er nogle, et eller andet her, guldrødder. Ja, guldrødder. Lad os tage dem med tilbage, fordi jeg har planer om at lave en farm på et eller andet tidspunkt, så. Helt sikkert. Har vi noget herinde? Nej, okay, fuck dig. Oh, men dig der, du er vist nok en ny villager, som sælger sådan ting relateret til nogle af de mods, der er. Men okay, det er en fucking busk for 14 pistons, det tror jeg ikke lige. Du har noget lava her. Goddag, goddag. Tag den af. Nej, okay. Iron armor. Nej, tak. Guld. Ja, okay, hvorfor ikke? Æbler. Ja, ja. Lige... smid noget junk hen, som vi ikke skal bruge. Ah, bones skal vi godt bruge. Ja. Nå, det var da meget interessant lige at finde den lille by. Hold da kæft, det der bliver så mærkeligt ud. Og alting her, det ser ud som om det bare er helt fucked. Nej, der er ikke noget her, man. Okay. Men jamen, det sutter jo. Nå, men det er vist, sådan mere eller mindre bare der er han.
cool nok. Nå, men uanset hvad, så tror jeg, jeg skal til at runde den her episode af. Så næste gang, der tror jeg, vi skal prøve at se, om vi ikke kan komme hjem herfra. Sådan prøve at finde vores hus. Det bliver nok noget med en lang sejltur, kunne jeg forestille mig. Eftersom vi har valgt at bo retarderet langt væk fra, fra det hele. Eller fra der, hvor vi spawnede. Så ja, tusind tak fordi I så med. Husk at like og subscribe, hvis I ikke har gjort det allerede. Og så er det Christian, der som sidder og bøser. Signing off. Peace out.